og er i øjeblikket nummer 4 på verdensranglisten. Og Silas starter altså med at serve. Game, Miss Ellis. Første serve. Der er heller ingen problemer i første serveparti. Så der kom hendes første point i kampen. Sådan. Ja, den går altså ikke. Så kort må hun ikke serve mod Monika Seles. Så kommer starten øjeblikkeligt. Game is Seles. Og så er gennembrud med det samme af Monika Seles. Hvor dybt den sidder i servefeltet, den er ikke rigtig til at gå ind og angribe. Og første serven er der i hvert fald ikke noget at være med. Super returnering. Det er enig god. Den når hun. Og se, der kommer også enhåndsforhånden. Det er jo lige det ekstra rækkevidde. Og hun bryder igen. Marcellus leads 14 still love. Det ligner en hurtig affære, den her. Game is Seles. Og partiet til Monika Seles. Love 40. 0-40. Tre sætbolde til. Nu skulle hun nok have valgt loppet. Men der kommer endnu en sætbold. Og god returnering af Monika Seles. Og første sæt. 15 long. Og den første series. Ja, så der mangler han enhåndsforhånden, men han kan ikke komme op. Advantage for Seles. Ja, ellers en udmærket returnering af slag fra baglinjen. Den kan hun til gengæld også godt. Der skal meget mere flugtspil til for at vinde Wimbledon. Men altså, hun er sårbar der. 0-40. Game is Seles. Enhåndsforhånden hos Seles.
15 love. I det åbne franske i semifinalen, hvor man altså også skal hænge i skubkamp. Ja, det går lige lidt for hurtigt. Stakkels McQuillan. Forhånds passerer slaget op langs med linjen. Det er single og dobbelt, Rod Laver og Australien. Game is Sellers. Og der kom defendi, der var afslutningen på partiet. Der kommer det et. Glimmerne. Han missede jo den ikke, men der var til gengæld. Den første matchbold. Monica Seles er ude og vender sig til dommer Ted Watts. På grund af regnen. Jo, men det har det. Det er lige. Det er det ikke mere, så går det. Gjort det, ja. Der betyder matchbold til Monica Seles. Game set. Og her afgår Monica Seles. Situation. Vinder. 6-0. 6-2.